Den dalende kriminalitet og derfor også øget tryghed i Ishøj Kommune skyldes blandt andet et indgående og effektivt samarbejde imellem kommune og lokalpoliti. Ja, men det er helt klart et rigtig godt samarbejde mellem Ishøj Kommune og Københavns Vestegns Politi herunder Ishøj Lokalpoliti. Vi har et hamrende godt samarbejde, og vi ved, hvilke personer vi har i fokus, og dem tager vi os af, når det er, at vi begynder at få mistanke om, at nu begynder de at komme i en forkert bane. Så rykker vi med det samme. Og det er lokalkendskab, det er simpelthen guld værd, og det er helt klart den største faktor. Jonas Mannow, som er den nye mand på posten, og i øvrigt tidligere har arbejdet i Kriminalpræventivt Råd, siger: Vi prioriterer det kriminalitetsforebyggende arbejde rigtig højt i Ishøj. Og man kan sige, at sådan helt overordnet, så arbejder vi efter sådan en todel strategi. Der er to ben, vi vil forsøge at gå på. Det ene, det er at forsøge at holde børn og unge ude af kriminalitet. Altså sørge for, at de trives i skolerne og ikke kommer ud i kriminalitet. Og så det andet ben, det er at sige, okay, der er så nogen, der ryger igennem nettet på den ene eller den anden måde, og som kommer ud og får lavet noget kriminalitet. Måske også noget alvorlig kriminalitet. Og der ser vi det så som vores opgave, i høj grad at forsøge at sørge for, at de så ikke begår kriminalitet igen. Altså at forsøge at hjælpe dem ind i en god bane, i stedet for en kriminel løbebane. Vi har jo den her mobile politistation, som Københavns Vestegns Politi har fået. Og den har vi selvfølgelig også i Ishøj, og vi havde den så sent som i sidste uge, fra onsdag, torsdag og fredag, hvor vi holder hver dag i et boligområde. Og i sidste uge, der holdt vi for eksempel i Vildbanegård, og vi holdt også nede ved Spoles Bindestræde. Og der kommer borgere hen og spørger lidt til, hvad vi laver her, og om fortæller os, hvordan det går i deres boligområde, og der har vi kun indtryk af, at borgerne de er meget trygge i øjeblikket. Tryghed, det er jo sådan meget en oplevelse, som den enkelte person har. Føler jeg mig tryg, eller føler jeg mig ikke tryg? Det er ikke noget, man sådan kan slå op i en statistik. Så vi har været nødt til at gå ud og forsøge at måle den, og det har vi gjort over nogle gange. Og at man kan sige, helt generelt, så har de målinger jo vist, at folk føler sig rigtig trygge i de områder, de bor i. På en skala fra 1 til 10, der, hvor 10 er det tryggeste og 1 er det mindst trygge, der er gennemsnittet af de besvarelser, vi har fået, den ligger på 8. Så folk er meget trygge.